dag skal vi lave vores egen julestjerne. Alt hvad du skal bruge er 6 stykker af A4-papir. Det kan enten være hvidt, rødt eller gavepapir eller andet. En saks, en lim og noget sytråd. Først så bøjer du papiret over, som du kan se her på videoen, og klipper den lille ende af, så det er, at du har et kvadratisk stykke papir, folder det ud og folder siderne ind til midten, ligesom hvis det var en papirsflyver. Det gør du selvfølgelig på begge sider. Derefter tager du enden af papiret med spidsen og folder op over de 2 lange dele. Lukker den til. Og så tager du de små ender og folder ind til midten igen på begge sider af papiret. Nu skal du til at finde din lim frem, fordi du skal sætte lim fast inde i midten af stjernen, som du ser her, for at du kan lime de 2 dele ind mod midten, så de sidder godt fast. Nu har du sådan set en af stjernedelene, som du skal bruge til at kunne lave hele den her stjerne færdig. Dem skal du have 5 mere af, så du har 6 i alt, som du ser her. Nu skal du i gang med limen igen. Du skal lime på en af delene ude foran af de små dele. Så tager du en ny stjernedel og sætter ovenpå. Det gør du sådan set hele vejen rundt. Sørg for, at limen kommer godt ud i spidserne, sådan at der ikke er noget luft imellem delene. Nu er stjernen færdig, og vi mangler sådan set kun at putte noget sytråd i toppen, så vi kan hænge den op. Nu er det